Ja, tak til D-Band. Og så lige mens vi rækker mikrofonstativet til her, så vil jeg sige, og nu kan I også høre, hvad jeg siger eller noget. Jamen, det er fantastisk. Ja, men så vil jeg lige gentage tak endnu en gang til D-Band her. Og mens vi lige rækker til, så kan jeg sige, at vi jo nu er nået til den sidste politiske taler her for i dag. Efter Pernille har talt her om lidt, så gør vi lige klar til et holdbarstykke, så klokken 16 kan I se Philadelphias Teaterforeningen opføre et holdbarstykke heroppe også. Så, jeps. Og så er vi ved at være klar med mikrofonstativ og det hele. Så jeg vil gerne sige velkommen til Pernille Skipper, der er fra Enhedslisten. Velkommen til. Tusind tak skal I have. Kan I høre mig her? Skal jeg lige have den lidt højere op? Godt, jeg har hjælp her. Fra bandet. Tak. Det er lidt et hårdt act to follow, som man siger, men jeg vil gøre mit bedste. Og tusind tak, fordi at I vil høre på mig i dag, på sådan en vigtig dag som i dag. Grundlovsdag, det er jo virkelig demokratiets højtid. Vi møder hinanden på plænen og minder hinanden om de værdier, som vores samfund er bygget på. Og mens vi står her i dag, så er der politikere fra alle andre partier i landet ude rundt omkring og tale også. De besynger vores frihedsrettigheder, de hylder de danske værdier og elsker vores demokrati. Men jeg har det sådan lidt med grundlovsdag, som jeg også har det med fars og mors dag. Det er rigtig fint, at vi har sådan nogle dage hvert år, hvor vi er ekstra søde ved vores forældre. Og jeg gør også mit bedste for at huske at sende blomster hver eneste år. Men det fritager os jo ikke fra at være søde resten af årets 364 dage. Og sådan bør det også være med vores demokrati. Det duer ikke kun at huske på dem, vores demokratiske værdier, en dag om året. Og for tiden, der er der desværre alt for mange politikere, som er væsentligt mere begejstrede for vores frihedsrettigheder og vores grundlov, når vi er ude at tale på grundlovsdag, end de er, når de er på Christiansborg og laver politiske aftaler og gennemfører lovgivning. Og på den måde, så har grundlovsdag det også med ikke bare at være demokratiets højtid, men også hykleriets højtid. Så sent som i onsdags, der indgik en række partier på Christiansborg en aftale, den såkaldte imamaftale, hvor de blev enige om at stramme skruen en ekstra tand om vores allesammens ytringsfrihed. Og de siger, at det er noget, de gør for at bekæmpe antidemokratiske holdninger. I dag der kan vi så også læse i avisen, hvordan den såkaldte selvudnævnte frihedsminister Søren Pind, han vil gå endnu videre. Han vil lukke hjemmesider, han vil kriminalisere flere ytringer. Der er ikke nogen tvivl om, at der er antidemokratiske holdninger, som vi skal bekæmpe. Og det er for eksempel nogle yderliggående imamer, også her i Danmark, hvis holdninger understøtter både undertrykkelse, vold, terror, og det er uhyggeligt og skræmmende, og det er holdninger, som vi skal gå i rette med. Det tror jeg, alle her er fuldstændig enige om. Men lige netop her på grundlovsdag, så synes jeg, vi skal huske en ting. Og det er, at Danmark historisk har en tradition for at bekæmpe antidemokratiske holdninger. Ikke med forbud, men med argumenter. Det har historiske personer som både Grundtvig og senere PH en del af æren for. Vi forbød ikke nazisterne i efterkrigstiden. Vi forbyder ikke holdninger. Og det er ikke fordi, vi kan lide dem. Det er ikke fordi, vi er enige med dem. Men det er fordi, at forbud og kriminalisering af antidemokratiske udtalelser er åbenlyst selvmodsigende. For at sige det helt enkelt. Vi kan ikke beskytte demokratiet ved at begrænse det.
Men det er ikke bare udemokratisk at begrænse vores demokrati for at komme antidemokratiske holdninger til livs. Det er også dumt, fordi det risikerer, at vi gør ondt værre. Holdningerne de sidder nemlig ikke i murstenene i Grimhøjmoskeen i Aarhus. De er heller ikke afhængige af de hjemmesider, som Søren Pind ønsker at lukke. De sidder inde i hovedet på nogle mennesker. Og lige meget hvor høj en straf vi truer med, så forsvinder tanker og synspunkter ikke af sig selv. Ekstremistiske, undertrykkende, vanvittige holdninger, det er altså stadigvæk et problem. Også selvom at de kun kommer til udtryk bag nogle matte ruder i skumle kælderlokaler, så findes de stadigvæk. Og problemet kan endda blive sværere at komme til livs. De partier, som ønsker at begrænse ytringsfriheden, de går ikke bare imod Danmarks historiske tradition, grundlovens ånd. De risikerer også at gå stik imod det gode, forebyggende arbejde, som politi og efterretningstjenester, socialarbejdere og folkeskolelærer laver hver evig eneste dag. Fordi det er et faktum, at Islamisk Stat, Hizb ut-Tahrir og andre af vanvittige organisationer, de udnytter enhver dobbeltmoral som et argument til at rekruttere flere unge mennesker til sig. De siger nemlig sådan her til de unge, de siger, demokratiet er bare en tynd fernis. Der bliver snakket om ytringsfrihed, men se bare, demokratiet, det gælder ikke for alle. Demokratiet falder sammen, hvis det bliver udfordret. Men kære venner, det er os, der bestemmer, om de får ret i det. Ytringsfrihed og forsamlingsfrihed, som jeg har talt om, det er jo vigtige forudsætninger for vores demokrati. Det tror jeg, alle er enige om. En anden ting, der også er vigtigt, det er åbenhed. Kun hvis vi har en reel adgang til at se magthaverne efter i kortene og kigge dem over skuldrene, så kan demokratiet blive reelt. Ellers så stemmer vi bare i blinde, når vi stemmer. Og desværre så halter det altså voldsomt med åbenheden om økonomien i dansk politik. Det er virksomheder, erhvervsklubber, lobbyorganisationer, de sender enorme pengestrømme ind i de danske partier. Og hver eneste år, så bliver folketingsvalgene dyrere og dyrere. Der bliver brugt flere og flere penge på glitrede reklamer og farverige annoncer. Vi ved langt fra, hvor alle pengene kommer fra. Vi ved ikke, hvor meget der bliver givet, og vi ved ikke, hvor meget der bliver givet til gengæld. Fordi det hele det foregår bag tunge, lukkede egetræsdøre. Og det skal laves om. Vælgerne skal da kunne se, hvilke virksomheder og organisationer, der gemmer sig bag politikerne. Vi skal kunne træffe et kvalificeret valg. Når vi læser i avisen om en mirakelmedicin, som kan kurere vores rygsmerter, så er det da vigtigt at vide, hvis det er en annonce, der er betalt af medicinalindustrien. Og hvis vi køber en hønsesalat nede på butikstorvet, så er det ret vigtigt at vide, om det, der står uden på bøtten, det er også det, der er inde i bøtten. Sådan er det også med politik. Varerne skal altså deklareres. Og når Lars Løkke, i øvrigt uden sammenligning med hønsesalaten, men når Lars Løkke kaster milliarder efter bankpakker, jamen så er det selvfølgelig åbenlyst interessant at vide, om der også er banker, der sætter millioner ind på Venstres konto. Og hvis Venstre-regeringen skal forhandle om nye skatterabatter til olieselskaberne, ja, så skal vi da som vælgere kunne vide, hvis Mærsk giver mange millioner til partikassen i Venstre til annoncer og fancy reklamekuglepenge. Selvfølgelig, det er da åbenlyst. Danmark bryster sig af at være et af de lande, der er mindst korrupte i verden. Og det er rigtig, rigtig flot. Men samtidig så bliver vi altså kritiseret internationalt igen og igen for vores regler omkring partistøtte. Det er faktisk ikke mere end 1,5 uge siden, at Europarådet igen lå kritikken hagle ned over Danmark.
Og lande, som vi normalt sammenligner os med, har langt større åbenhed om pengestrømmen i politik, end vi har. Faktisk så er vi så langt nede på listen, at vi er i kategori med lande som Bosnien og Tyrkiet, som fængsler kritiske journalister for et godt ord. På det område er Danmark altså et demokratisk uland, og det kan og skal vi gøre meget, meget bedre. Især i Venstre, der kniber det altså en lille smule med åbenhed. Det er både Søren Pind, det er Eva Kjær, Karen Ellemann. Rigtig mange andre er blevet taget i at modtage pengegaver i det skjulte. Og på det punkt, der har Venstre altså de samme moralske standarder som et Tour de France-hold i 90'erne, det må jeg bare sige. Claus Hjort Frederiksen også, han har modtaget 600.000 kroner, som han stik imod reglerne har glemt at fortælle om. Det har han glemt, siger finansministeren. Der var et fejl. Men det er da egentlig sådan en lille smule farverigt. Altså tænk over det. Tænk så, man kan være sådan lidt en klumpedumpe med sin egen penge, og så alligevel vokse op og blive finansminister for hele landet. Altså det er nærmest et H.C. Andersen-eventyr eller en Disney-film værdigt. Men bag de skjulte, de uskyldige øjne, der skjuler der altså noget værre snyderi. Venstres politikere, de bryder loven igen og igen. Og her på Grundlovsdag, hvor de også alle sammen er ude og hylde vores frihedsrettigheder og vores værdier, så bliver jeg altså nødt til at sige, at Venstres omgang med partistøtten undergraver tilliden til vores demokrati. Hver eneste gang Enhedslisten har forsøgt at tage diskussionen op i Folketinget, så sker der altid en ud af to ting. Enten så er det ligesom at forsøge at tage slik fra børn, altså hylende og skrigende, de giver rungende genlyd ned igennem Christiansborgs gange. Eller også, så bliver der fuldstændig radiotavshed, som at råbe ind i en pude. Der er ikke nogen, der er hjemme, der er ikke nogen, der har lyst til at stille op. Lige pludselig så er der ikke nogen politikere, der vil i fjernsynet. Og der skal jeg hilse at sige, så har vi altså et problem, så er der noget galt, når de ikke vil det. Men uanset om det er fagbevægelsen, virksomhederne, om det er julemanden eller Joachim von And, der giver penge til partierne, så har vælgerne altså krav på at vide det. Og vi må da kunne være enige om, at politikere skal repræsentere vælgerne, ikke de store pengetanke, og at det er én stemme per person, ikke én stemme per donation. Og hvis der er penge i politik, ja, så skal vælgerne have ret til at vide det. Når politikere de er bange for åbenhed, og når de vil indskrænke frihedsrettighederne, ja, så er det for mig at se et udtryk for manglende tro på demokratiet. Og den tro, den skal vi have tilbage igen. Vi skal turde tro på, at mere åbenhed giver bedre beslutninger. Vi skal turde tro på, at vi kan slå ekstremistiske holdninger med argumenter i stedet for forbud. Og vi skal kunne stole på, at når vi står ansigt til ansigt med antidemokratiske kræfter, så er vores frihedsrettigheder og vores åbenhed ikke en svaghed, men vores allerstørste styrke. Tak fordi I lyttede på mig. Tak fordi I er her, og rigtig god grundlovsdag.